Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra Casiot. Her er en super fed model, lavet i slangeskinspræget ruskin. Den er i sort, og den har det her flotte look, som det ligner slangeskin. Super smart med sølvknapperne her på siden, og de har jo også en funktion. For bag ved remmene sidder der velcro, så har man smalt fod, strammer man til og omvendt. Og det kan man selvfølgelig også herop. Alt indvendigt lækker blødt skin, og bunden er lavet i ruskin. Der er både svangestøtte og støtte på ydersiden, så den holder en godt på plads. Nem at gå i, den er kilehæl, det vil sige, der er støtte hele vejen under bunden, og gummi nedunder, og den er blød og fleksibel. Så kan både bruges til fest, men også til hverdag. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.